Først og fremmest, Per, hele forløbet op til den her kamp. Kan du prøve at fortælle os, hvordan det har været at tage os lidt igennem de forskellige faser, du har været igennem her? Ja, det vil jeg gerne. Altså det har været voldsomt forvirrende og egentlig også meget svært at forberede sig sådan helt optimalt, fordi vi ikke helt vidste, hvad vi skulle. Altså det hele det startede jo helt tilbage i december måned, hvor at vi tog til Norge for at spille den her runde her, hvor den var planlagt, og vi kommer derop og vi så ikke alligevel får lov til at spille. Det var super ærgerligt, fordi nu var vi kommet op, og vi havde forberedt os på det, og vi manglede godt nok nogle spillere, men vi følte egentlig, at vi var klar til at spille. Så hjem igen, hold jul, og for at vide, at den her kamp den bliver spillet her i februar måned over to runder. Helt normalt en kamp i Oslo, og så en returkamp i Brøndby ugen efter. Så forbereder vi os til det, og så... Så kommer der nogle restriktioner, der gør, at vi pludselig ikke kan komme ind i Norge. Og vi har egentlig også en forventning om, at de heller ikke kan komme ind i Danmark på det tidspunkt. Og så kommer Kypern lige pludselig i spil, og vi skal ned og spille en kamp på Kypern. Og så forsvinder den mulighed lige pludselig, og så skal vi lige pludselig spille to kampe igen. Men hvor at de vil have hjemmebane op i Hjørring, det blev lige pludselig en mulighed. Så forsvandt den, og så var der jo faktisk også en mulighed, at vi spillede en kamp i Hjørring, inden vi endte op med at spille en kamp i Brøndby. Så der har været voldsomt mange scenarier, og det har jo været svært at forberede sig, fordi det har jo været, altså der er voldsom forskel på, hvordan vi vil gribe den her kamp anden, om vi spiller den over to kampe eller over en kamp, om det er på græs eller på kunst eller hvad det er. Så det har været lidt turbulent. Men altså nu er vi her, nu glæder vi os bare til at få spillet den her kamp her. Selvom det har været lidt af en omvej. Hvad siger du, Marlin, til at få spillet så vigtig en kamp, og så er det lige pludselig kun over et opgør? Nej, det har jo vært veldig spesielt å skulle forberede seg på grunn av at det har blitt utsettelse flere ganger. Men alt kan jo skje over en kamp egentlig, så det hadde jo det beste vært å spille over to kamper. Fordi vi har jo ikke spilt mot Vålerenga tidligere, og ja, hadde jo vært greit å spille en kamp for å få vite litt mer om laget. Da. Men selvfølgelig, altså, det har vært vanskelig for Vålerenga også, så det blir jo på en måte... Jeg vil tro det kommer til å bli en kamp hvor det blir mye krig, og ja, begge har lyst til å få ut potensialet sitt og har lyst til å gå videre. Så jeg tror det blir spennende. Ja, og er det noe med at Vålerenga også har vært utfordret på noe med registrering av spillere og så videre? Vi skal jo spille med de spillere, som vi har registreret til denne her runde tilbage i november og oktober måned, hvor vi sender de her 25 spillere inn. De spillere, dem skal vi spille med i den her runde her, og så er reglen, at så kan man skifte tre spillere ud, når man går videre fra den første runde. Men nu har der jo allerede, der har været et transfervindue, og der er jo spillere, der er skiftet. Vi har selv haft tre spillere, som har måttet stoppe, og Vålerenga, de har også haft nogle stykker, som er skiftet. Så ja, de tror de er lidt presset på spillerfronten, men det er vi også sådan set, så det er også sådan lidt lige for begge parter, kan man sige. Marlin, man kan jo godt høre på dig, at du er fra Norge, og så tænker jeg, Vålerenga, så er du måske en af dem, der kender Vålerenga bedst, eller hvad? Altså har du spillet med dem før? Hvad er dine erfaringer med Vålerenga? Ja, jeg har jo spilt i toppserien, som er divisjonen i Norge, da. Og da har jeg spilt mot Vålerenga tidligere. Og Vålerenga er jo et lag med mange gode spillere, med ulike kvaliteter, så det er jo et lag med svært stor duellstyrke og godt offensivt lag, som er med veldig mye offensivt. Så det blir jo for våre sin del å ut og ta de mulighetene når de går såpass offensivt, da. Og ja, skyve ballen mye og få på en måte... gå offensivt når Roma kommer da, og utnytte store rom på sidene. Jeg tror det kommer til å bli en spennende kamp hvor to lag har lyst til å få ut alt sin etter det som har skjedd gjennom forberedelsene våre. Er det også sånn du tror, Per?
Ja, det er meget godt analyseret af Marlin der, fordi at det er et rigtig, rigtig godt fodboldhold, vi skal op imod. Altså norsk mester, masser af landsholdsspillere, både danske og norske landsholdsspillere. Så det bliver en tof opgave for os. Men igen også, ja, det er én kamp. Alt kan ske. Og tidligt på sæsonen, og det bliver nok også lidt koldt. Så der er mange ting, der spiller ind i den her kamp her, men vi glæder os, og så kan det godt være, at det helt fine polerede spil, det ikke kommer så ofte, men så må vi kride den, og så må vi se, hvor langt det rækker. Marlin, hvad betyder Champions League for jer spillere? Altså den helt store scene, nu ved jeg godt desværre, det bliver uden tilskuer og sådan noget, men hvad betyder den her turnering for jer? Jeg har jo aldrig spilt Champions League før, så for min egen del så er det noe helt nytt og kjempestort. Altså, er du fotballspiller så er det kjempestort å skulle spille Champions League. Så det er jo noe jeg gleder meg veldig masse til. Så jeg vil jo tro at resten av gjengen også synes det er kjempestort og har mye å glede seg der. Og noen har jo allerede spilt det tidligere, så det er jo noen som har erfaring av det også. Så nei, det kommer til å bli kjempekjekt. Du har jo prøvet det nogle gange. Jamen det er det største, og det er det også for mig, og det er det for pigerne. Altså det er det største, du kan opnå som spiller og som træner og være med i den største turnering. Og selvfølgelig vil vi gerne vinde Danmarksmesterskabet hver eneste år. Det er også det, der skal til, eller en anden plads i hvert fald for at komme med i Champions League. Men når du så er her, så vil du også gerne gøre det rigtig, rigtig godt. Du vil gerne repræsentere klubben rigtig godt. Du vil godt repræsentere dit land rigtig godt. Og det er der, hvor spillerne har mulighed for at vise sig frem på den store scene. Så det betyder rigtig meget for alle omkring holdet, det gør det. Og den skal jo spilles inde på Brøndby Stadion, som sagt desværre uden tilskuer. Men er det også med til at gøre det ekstra specielt, at rammerne lige får sådan et? Ja, men altså, det er jo super specielt. Og skal spille så vigtig en kamp uden tilskuere. Altså, vi havde 8.000 for nogle år siden, og vi ved, at vi kan tiltrække tilskuere til de her kampe her. Så det er ærgerligt, og det er synd for pigerne, som har fået en kæmpe oplevelse. Det bliver en stor oplevelse alligevel, fordi som sagt, det er specielt at spille Champions League, men det havde selvfølgelig været sjovere, hvis der havde kunne komme nogle mennesker ind på stadion.